Hej alle sammen, og velkommen til denne video. Ja, i dag skal jeg ud og ride på stjerne, og hun skal filme mig i dag, fordi det her det er langt, vildt langt til siden. Så ja, det er det, vi skal nu. så nu skal vi bare lige hjem, fordi lige nu er vi på skolen i klassen, så ja. Ja, nu skal vi hjem. Okay, nu står vi. Vi står. og nu skal vi have stjerne ind. Ja. Så jeg og, skal bare Bambi? Ja. Og min mor, hun har klippet ører på stjerne i dag, så jeg glæder mig meget til at se det, fordi det tror jeg, jeg håber det bliver pænt. Nu har jeg lige lukket hestene ind, og Ejla, hun er lige gang med at tage stjerne ind, så hun kan se, at hun godt vil skidt. Og jeg er faktisk virkelig bange for at tage min telefon ud af det her mudder. Ej, er dine ører flotte? Er dine ører flotte? Nu skal i hvert fald striles. Må vi se? Det er okay. Det er okay. Så ja, nu kan jeg lige for jer her. Og så skal vi indoor. Og nu går Ejla lige ind og tager dækken af Bambi. Så fik vi dækken af Bambi. Nu er hun ude, og nu skal vi sikkert bruge sygt meget tid på at strile hende. Nu har jeg strilet stjerne, så godt jeg lige kunne. Og det ser meget bedre. Og Ejla, hun er så god, at hun lige er gang med. Flette stjerne med. Det ser lidt cute ud. Og så elastikker den lige der. Så yeah. Nu har vi fundet alt det der frem. Og Ejla, hun står stadig og fletter. Det bliver mega godt. Vi har fundet en hud frem her. Og en hue til mig. Udenom ridhjelm. Et underlag, jeg selvfølgelig skal have på. Og et skridttæppe. Og der var også... Oh, så er der også den her foran. Vi også skal tage på, hvis vi har lyst. Ja, okay. Nu er vi, eller vil du nu forklare? Nu er lige hoppet op. Så ja, nu er vi klar til at gå. På banen. Ja. Så, nu kommer vi lige om lidt ind på ridebanen. Og vi er fuldstændig julet jo. Ja, vi tog den der ting af, kun for lavet. Ja, og det gad vi ikke lige at stå og bokse med. Ja. Nu er vi klar. Ja. Vi kommer op på ridebanen. Op, og så har jeg en lille snack til Ejla. Åh oh, nej. Er du klar? Ja. Ej, det er landsindsigt. Yes, mand. Yes! Jeg er forkælet. Så kan du snakke lidt imens. Ja, det er godt. Okay. Stjerne, du er klar, men du får ikke noget med slik. Nej, det gør du ikke. Okay. Ja, ja. Vi er klar til det her. Ja. Okay, skal Bjørn spændes? Nej, ikke. Okay. Flot sæde, Sofia. Nå, var det fra biografen fra i går? Sofie, hvorfor har du aldrig tænkt på det der? Det ved jeg ikke. Jeg plejer at stille den der. Oh. Run fast for your mother. Fast for your father. Okay, så nu kan I se ridebanen lidt bedre. Hvorfor? Ikke noget? Nej, vi prøver lige igen.
lidt mere fart på. Så. Kom så. Flot. Okay, hej YouTube. Nu skal Sofie lige springe over et spring i trav. Det er det der bump, og så det er det der. Så. Og hvis du sådan kan høre mig snakke, så er det fordi, jeg sådan er hendes ridelærer lige nu. Så ja. Hej. Det var ikke på grund af, at jeg ville række fuck bare lige. Kom så. Meget flot, Sof. Rigtig godt. Det var det bedste spring, du har haft indtil videre. Ja. Rigtig godt. Jo. Okay. Skal jeg sætte en alarm på, hvornår du må galoppere? Okay. Kom så. Sofie, husk frem med hænderne. Flot. Okay, prøv at blive ved med at trage. Godt, Sof. Ja, det var godt. Det var godt, Sof. Rigtig godt. Det var et godt spring. Ja. God på hver gang. Okay, nu har jeg fundet på en udfordring. Sofia, hun skal... Sofia, hun skal, når hun springer hun hele vejen, så hun en arm ud i luften, og resten af hende, altså den anden hånd, skal holde fast. Så også overspringende. Klar? Okay, begin. Begin. Arm helt ud. Arm ud. Kom så. Ja, godt, Sof. Ej, Sofie, den bliver du altså lige nødt til at tage om. Sorry to say. Okay, hun tager den lige om, fordi jeg var sådan lidt dum at lade være med at filme hende. Okay, vi prøver igen, Sof. Ja! Yeah. Godt! Det var en god forskel, lille skat. Det var et godt et. Det var en rigtig god en. Okay, så... Ja, det er faktisk en ret god i. Du kan godt skridte lidt over bommen og slalom. Okay, nu vil jeg lige ret lidt på banen, så jeg vil lige stille jer op, så I kan se Sofie også, der rider. Hej. Hej. Jeg tænker bare, at I får lov til at stå lige der. Sofie rød hernede, ikke? Nu vil jeg lige se, hvad alarmen siger, så Sofie måske snart kan galoppere. Ja. Okay, så alarmen siger, at vi godt kan begynde nu. Der var sådan 2 minutter til. Så vi begynder bare nu. Og så skal vi se, hvor godt vi klarer det. Ikke også?
springet, så kan man, der skal måske også et lidt højere spring på lidt senere. Ja. Du skal nok klare den. Bare galop. Ja. Så nu laver vi lige en galoprunde, før vi begynder at springe. Okay, hej hej. Oh shit. Oh shit. Okay. Vi øver altså også lige din dårlige, okay? Jo, det gør vi. Hun er langsom i dag, så fungerer ikke noget. Lad os nu vise en galop, hun er godt. Du skal nok klare det. Du tænker bare galop. Stram tøjlerne lidt. Godt. Rigtig fin galop, Sof. Der er slet ikke noget i vejen. Godt. Der var der slet ikke noget i vejen, Sof. Hvad? Så skal vi også lige have det på den anden led, skal vi ikke? Go! Sophie, det går fint. Slap af. Sæt dig ligesom, hvis det var den helt original. Ikke hive så meget tøjlerne, Sophie. Sophie, det gik altså godt. Nu må du lige lade være med det der negativitet, tænk du. Det gik altså virkelig godt. Det gik det. Vi prøver igen senere. Ja. Vil du også have den gode galop? Vil du have den gode galop i den her side, så du kan lægge det på shorts? Det var virkelig godt, det der. Sophie? Rolig. Easy. Sophie, du er god. Stjerner er god. I begge to er rigtig gode. Det er lidt for meget noget, I giver. Ja, sådan der. Det er godt. Det er godt, Sof. Vi kan jo sige, hvis når du har taget det der to gange, så skridter vi. Sofie, er du okay? Okay. Jeg er godt nødt til... Du skal bare lige have modet, fordi Sjerne er super god til sådan noget her. Godt, Sophie! Det var seriøst så godt. Vil du lige se videoen? Sophie, nu begynder du faktisk at spørge. Sofia skal prøve det vildeste nu. Hun skal sgu prøve sådan et højt træk. For nogen er det måske, og for nogen er det ikke. Jeg har aldrig spurgt så højt, men... Du skal nok klare det, fordi hun var virkelig god lige før. Og det er uden en rigtig udlærer. Hvad mener du med det? Okay, så nu, jeg tror, at I er klar. Ja, eller Stjerne, hun skal helst gerne være klar. Ja, det er hun også.
Okay. Så hvad kan vi kommer der noget fra? Jo, men det kan godt være, at vi tager en runde. Ja, en runde trav. Bare kom over det nu, Sof. Nå. Vi redder os alt for langt ud, Sof. Du kan godt bare være helt selvsikker, ikke også? Stjerne, hvis I gør det her, så er det nyt fremskridt i jeres to liv. Se, Sof! Det gik jo fucking godt! Vel, jeg skal lige se, om jeg fik det på vi. Last spring. Fuck det. Okay, så er du klar? Ja, det synes jeg. Ja, det synes jeg faktisk, at vi springer, fordi jeg synes, at det har været overrøget god i dag. Sådan for god, næsten. Ja. Nej, nej. Ja, det kunne godt være. Fordi vi skal lige have nogle billeder og sådan noget. Okay, styr hende ud, og så træver en runde, og så kommer over. Det tror jeg sgu ikke, hun har skulle være en virkelig god springpony en gang. Kommer du bare nu? Okay. Sådan. Godt klar. Så tager vi bare sadlen af, og så skrytter vi bare sammen. Det ved jeg ikke. Er det sådan lidt pinligt? Mange gange har sagt, jeg er god eller noget. Den står bare der og filmer sig selv. Ej, hvor er det god, honey. Okay. Nu, ja, vi er lige taget sadlen af. Og nu får Ejla lige en skridtur på hende. Ja. Yeah. Så får lov til at ride. Så, yes. Jeg har bare stået på benene hele dagen. Er det egentlig ikke koldt? Nej. Faktisk. Jeg bruger al min energi på dig. Så skal jeg lige hjælpe dig? Jeg føler, jeg har fået mærker i mit hoved. Så får jeg lige en tur. Ej, det er filmet, du ikke? Jo. Det er bare min mor, der prøver. Sådan. Jeg skal lige op på den citron, og så bliver jeg sparket ned. Fik Ejla den tur. Ja. Det er meget dejligt. Og nu skal vi bare skridt af, fordi jeg tænker ikke, at stjerne går over mere. Og det gider vi heller ikke. Jeg går bare ikke sådan noget. Sorry. Ja, det var mega hyggeligt. Så, yes. Så er vi kommet hjem. Ejla, hun skriver lige hjem, fordi hun har sovet til lidt mere. Og nu skal jeg hestene have mad. Mad, og så får de mash senere i dag. Og så tror vi også, at vi vil tage Bambi.
på folk og gå lidt rundt med hende. Nå, det var lige en første, da vi tog forbi, men jeg synes, det har været en mega god udtur, og jeg har aldrig sprunget så højt. Jeg gætter på, at det var 50-60-70, eller måske 60, men det var mega fedt, og det var mega fedt, så vi ses i morgen den 1. eller 2. december.